Man kan sige, at hele WeArt-projektet opstod som lidt et tilfælde, kan man sige. Lars havde lige åbnet sit galleri, og jeg stak næsen indenfor en dag, og ud fra de værker, han havde hængende derinde, så begyndte vi at snakke om street art, og fandt ud af, at vi begge to havde en stor interesse og et stort hjerte for det, der skete rundt omkring i verden. Og vi snakkede om, at det var en skam, at Aalborg ikke havde noget af det. Og meget hurtigt så blev vi enige om, at det eneste, der skulle få det til at ske, det var os selv. For os er det vigtigt ikke bare at gøre byen til sådan et andet tivoli. Så der går vi meget op i at finde lokationer, som er lidt diskrete. Ind i en baggård rundt om et hjørne, netop for at give folk en aha-oplevelse, men også for måske lige pludselig at fremhæve nogle ting, nogle byrum, som ikke var brugt før, eller opleve ting på en ny måde. Kunstneren, det har været, altså vi satte barren højt fra starten af, at vi ville have nogen, der var internationalt anerkendt, og som allerede havde gjort sig bemærket enten på kunstscenen, eller i hvert fald inden for street art-scenen. Man kan sige, udvælgelsen af tingene er jo, altså vi har mange kriterier, når vi sådan rent skal kuratere tingene. Det er jo både med altså, væggenes beskaffenhed, placeringerne i byrummet, altså vi vil gerne have noget, der er lidt diskret. Det kan være overfladen af væggene, det kan også være noget i forhold til lyset, de omgivende, altså omgivelserne, altså vegetation af træer, planter, bygninger osv. Det er sådan noget, vi er meget godt op i. Vi vil gerne vise en spændvidde, vi vil gerne vise en diversitet på scenen, så vi er meget fokuseret på at vise forskellige udtryksformer, forskellige stilarter, teknikker, der bliver brugt også. Jeg tror, det kom bag på alle, at det er blevet så stor en succes. Og vi er jo vanlige mennesker. Folk går til og fra et sted, de handler, eller skole, eller job, eller sådan noget. Lige pludselig så begynder de at gå tre andre sidegader, de aldrig har været i før. Fordi de skal hen og se et eller andet værk. Ikke? Og det har været interessant.